Okay. Really? Så tager jeg billeder. Oh my god. Is he actually doing it? Oh shit, no more battery. No! Whoop. Please don't leave it like this. Please keep going. Og så har du sådan noget Here it goes everywhere. Hvad siger du? Over i løgn. Ej, så er du lidt bleg i skallen. Det går den anden side, det går herover. Ja, det er faktisk nok ret. Uh-oh. Look at all the hair. Ja, You go on the other side. Kom, vi går på den anden side, hvor det blæser lige overkørt. Oh, you look so naughty. I do. Yeah. Og du er sådan helt hvid Ja, det er jo klart, du ved i hårbunden, jo ikke? Du skal have solcreme på det, Ja, du skal have solcreme på i rundt. Og kasket. Så har du sådan en rød streg der, hvor du, hvad hedder det? Oh my god. Det ser lidt Ja, åndssvagt det ud. sætter jeg lige i hjørnet med det samme. Oh my god. Det er meget fint. Det er mega sejt. Tror jeg. Ej, det er svært. But it's Det good. er når man så meget, som man glemmer, og man glemmer kameraet. Ja, det er godt, det er. Jeg smærker normalt til frisøren, der har man et spejl foran sig. Ja. Jeg har ingen idé, hvordan det ser Men ud. hørte jeg, altså da jeg startede den første stribe, ikke? Der var det slut. Der var der ingen vej tilbage. Ej, nu skal vi fortælle jer, hvad Julius gjorde, da han var lille. Peter var i gang med at bippe håret af. Og så ville han prøve et på Julius var 2-3 år. Oh god. Oh, that's bad. No, you looks good, baby. It looks good. Yeah, you du look skal good. bare, you just need some sun on your scalp. Yeah, that's right. I agree with that. You'll be more healthy. Peter, can I try?